Halløj og velkommen til dokumentarfilm om voldtægt. Ja, i dag får vi besøg af mig. I dag får vi besøg af en, der ved rigtig meget om voldtægt. Ja, det er mig. Og straffen. Ja. Hej Mette, fortæl dig noget rigtigt. Hvad er straffen for voldtægt? Straffen for voldtægt, det er til 2 til 3 år. Men de fleste vil gerne sætte op til 10 højst. Men der var også en person, der spolerede det hele, så det blev sat op til 6 højst. Er den person anonym? Ja, i hvert fald på nettet. Ja, okay. Så det ved jeg ikke helt, men jeg har virkelig læst om det. Og det er hyggeligt at snakke. Goddag og velkommen til dokumentarfilm om voldtægt. I dag får vi besøg af en pige, der hedder Line, som ved næsten alt om straffen for voldtægt. Nej! Ja, hej. Jeg er Rikke, iste. Alle kan lide iste. Ja. Hvad er straffen for voldtægt? Straffen for voldtægt, det er 2 til 3 år. Men de fleste, de vil gerne have sat den op til 10 år. Ja. Men der var en person, som skulle lave det hele, og han er anonym på nettet. Ja, okay. Ja. Ja. Men jeg vil jo også gerne have sat den op til 10 år, ikke også? Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, det er jo også frygteligt, altså. Ja, det er simpelthen. Ja, Så altså, jeg tænker godt, der er faktisk nogen, der stikker den op på numsen på en pige, det her, ikke også? Nej, det gider vi slet ikke at snakke om. Nej, det gider vi slet. Hej, og tak for det. Ja, tak for det. Nu. Goddag og velkommen til andet afsnit af dokumentarfilmen om voldtægt. I dag har vi fået besøg af Line. Hej. Jeg ved helt vildt meget om voldtægt. Hvad vil det sige, altså voldtægt, hvad er det? Det kan være, at der er en person, der ligesom... Altså, nu tager vi overfaldsvoldtægt for eksempel, ikke? Så overfalder personen... Nu siger vi, det er mand og dame, og det er manden, der voldtager. Manden overfalder damen, tager med et eller andet sted hen, hvor ingen mennesker kan se. Og så overbegriber. Og overbegriber, det vil sige, at ligesom voldtager, altså boller, for det var ikke også. Så, og så er det ligesom bare det, og så melder man det til politiet. Og politiet, de går ikke særligt tit noget ved det, fordi når der er så mange voldtægter, så er der hvorfor gør noget ved det. Men man fanger selvfølgelig personerne. Selvfølgelig. Sætter ikke lige en skole for voldtaget børn. Men der er en hjemmeside faktisk for voldtaget børn. Ved du, hvor mange forskellige slags voldtægter der er? Der er overfaldsvoldtægt, der er kontaktvoldtægt, gruppevoldtægt, parforholdsvoldtægt. Der er rigtig mange. Jeg kan ikke lige huske det godt sammen. Det var det. Ja, det lyder. Velkommen til 3. afsnit til dokumentarfilmen. Det her er så Simone, og hun er blevet voldtaget. Nå, Simone, hvordan har du den dag i dag? Jeg har det fint, men altså, jeg er jo stadig lidt sådan... Jeg kan ikke gå alene hjem i mørket eller sådan noget. Jeg skal altid have en veninde med mig, for jeg føler mig ikke tryg. Ej, det er virkelig synd for dig. Er det noget, du tænker på i hverdagen? Ja, det påvirker mig meget, men ikke så meget, som det har gjort. Nå. Ja. Det er så synd for dig. Jeg kan godt forstå, at jeg bliver selv rørt. Er det noget, du snakker med dine veninder om? Ja, og de er der altid til at støtte mig, hvis jeg lige sådan bliver ked af det eller sådan noget. Det er godt, du har rigtig gode veninder og venner. Jeg er også rigtig Ser glad for dine veninder anderledes på dig? Nej, fordi de ved jo godt, at jeg ikke selv kunne gøre for det, altså. Så Ja. de ser ikke anderledes på mig. Nej. Tag en is til. Tak. Jeg kan sige, at det kommer tårer. Ja. Det må jeg godt sige. Okay, vi er klar igen. Ja. Men tak for i dag. Det er virkelig godt, at du gider at fortælle det til os. Ja. Jeg siger tak for, at jeg måtte komme. Goddag og velkommen til dokumentarfilm om voldtægt. Det var så fint,
den op til 10 år, ikke Ja, også? det kan jeg godt forstå. Altså, Det vil er jo helt også frygteligt, altså. Ja, det er ja. simpelthen. Ja, De er så onde. Altså, jeg tænker godt, derfor er de sådan nogen, der stikker den op på numsen på en pige, det her, ikke også? Nej, det gider vi slet ikke at snakke om. Nej, det gider jeg slet ikke. Hej, og tak for det. Ja, tak for det. Ja, hvad, mor? Ja, Chihuahua, jeg svæver, mand. Hvad er Chihuahua? Ja. Oh my god. Ja, det er Chihuahua. Ja. Hold mig kaffe. Action. Hvad skal jeg så gøre? Hold kæft, det var der til mig. Så lad mig gøre over det. Jeg kan ikke se noget, for det er burkalor. Ja, Boller, ja. Hvad er straffen for voldtægt? En almindelig voldtægt, uden at der er skærpende omstændigheder, uden at det har været rigtig, rigtig voldsomt, eller der er sket en masse andre ting også. Den vil typisk give et sted mellem halvandet år og 1 år. Selvom jo strafferammen her siger, at der var 8 år. Der kan man sige, der er jo så langt fra de her 1 til 1,5 år op til 8 år. Det kan også være voldtægt af et barn. Det er jo en skærpende omstændighed. Altså det kommer jo lidt an på, at det en tilfældig fremmed mand, der overfalder og voldtager en kvinde et tilfældigt sted, så kan det jo godt være skærpende omstændigheder. Har han slået hende med jernstænger eller whatever, med kniv eller truet med kniv eller noget, så er det jo en skærpende omstændighed, og så kan straffen øges. Men jo mange af voldtægterne, der kender offeret og gerningsmanden hinanden. Faktisk en stor del. Og hvad gør politiet, når nogen ringer ind og siger, at de er blevet voldtaget? Når en person ringer ind og siger, at der er sket en voldtægt, eller de selv er blevet voldtaget, så kører politiet jo selvfølgelig ud til dem. Man skal ud og have sikret nogle spor, man skal have fat i gerningsmanden, man skal have fat i selve voldtægtsofferet. Når man får fat i voldtægtsofferet, som jo gerne skulle være samarbejdsvillige, fordi de jo selv har været indvillige i at ringe til politiet, så giver man dem faktisk sådan en malerdragt på og handsker. Og så hører man selvfølgelig kort, hvad der er sket, om de ved, hvem gerningsmanden er. Altså sådan kort, hvad der er sket, så man ligesom ved, om man kan tage ud og anholde gerningsmanden. Hvor er voldtægten sket? For man skal også have sikret et gerningssted. Og alle de ting, de kører sideløbende. Så den her stakkels gerningskvinde, hun bliver faktisk rimelig hurtigt kørt ind til København for Centret for Voldtægtsofre. Og så er der en masse undersøgelser, der går i gang derinde. Og der er det jo så, at hun har fået den her dragt og handsker på, for at man jo skal sikre spor. Er der gerningsmandens DNA under hendes negle, men hun får foretaget en gynækologisk undersøgelse. Hun bliver simpelthen gennemgået fra A til Z.
hvad der er af spor på hende. Og de kan jo så bruges som beviser i retten, hvis man fanger gerningsmanden. Sideløbende med det her, så er der jo også et gerningssted, man skal ud og arbejde på. Hvis kvinden kan sige, jamen, jeg blev voldtaget i stuen, eller jeg blev voldtaget nede i kælderen, eller jeg blev voldtaget et eller andet sted, så er der ned, om man skal have sikret det her gerningssted. Det skal man jo også undersøge for beviser. Man skal finde alle de beviser, man kan. Hvad kunne I forestille jer, det kunne være? Hvad kunne man finde på gerningsstedet? Hår. Ja, Blod. blod. Sådan, hvis man kæmper imod, så kommer det ud og negle. Ja. Kondom med sæd på. Kondom med sæd på, ja. Det bliver nok lidt svært at finde hud, hvis det for eksempel er i en skovbund eller asfalt. Fingeraftryk. Fingeraftryk, ja. Hvis gerningsmanden, hvis det er foregået i et hus, hvor han kan afsætte nogle fingeraftryk. Ja. Hvad mere? Men jeg har et spørgsmål til, altså hvis man for eksempel finder DNA på offeret, og hvis man ikke finder gerningsmanden, hvad så? Kæmper I så, altså kæmper I leder efter personen stadig? Selvom det er lang tid siden, eller? Ja, det gør man da. Fordi så har man jo også sådan et register, hvor man gemmer det her DNA i. Hvis sagen forbliver uopklaret, så har man DNA for kvinden. Og så kan det godt være, at der måske 5 år efter, så er der lige pludselig en gerningsmand, der måske bliver taget af politiet i en helt anden forbindelse, hvor man sikrer sig hans DNA. Og når man så går ind og laver en match på den, så banker han ud med, at den er identisk med den DNA, der blev fundet på den her kvinde, eller det her gerningssted for måske 5 år siden. Så fordi man måske ikke får gerningsmanden nu, så kan man jo sagtens få ham år efter. Men man skal stadigvæk bevise det. Man skal stadigvæk bevise, at det var ham, der gjorde det. Ikke? Og det må man jo så gøre via signalementer, afhøringer og andre tekniske beviser, man finder, såsom blod eller ja, DNA, ikke, som måske har været på selve kvinden. Når gerningsstedet er sikret og undersøgt, hvordan kunne I forestille